I det følgende viser vi variationer over fødestillinger liggende på siden på et fødeleje. Disse stillinger kan naturligvis også bruges i sengen eller i sofaen derhjemme, eller hvor du har det bedst. I denne stilling er dit bækken forholdsvis bevægeligt, og ingen af bækkenets tre led eller halebenet er låst fast af underlaget. Det giver dig gode bevægelsesmuligheder i bækkenet. Du kan rokke let frem og tilbage på leje. Du kan bevæge det øverste ben efter behov og åbne op i bækkenet på denne måde. Det giver mere plads til, at dit barn kan passere ud igennem dit bækken. Når du skal presse, kan du holde ved det øverste ben, ved dit knæ, under knæet eller på bagsiden af låret. Du kan krumme dig lidt sammen og runde i ryggen under vejerne. Krumningen er med til at gøre fødselsvejen uformet, og det fremmer dit barns vej ud igennem bækkenet. Når du ligger på siden, får du ikke hjælp af tyngdekraften under vejerne, Sideleje kan derfor være velvalgt som fødestilling, hvis man ønsker at sakne farten, når barnet fødes. I V-pauserne kan du sænke det øverste ben helt eller delvist. Dermed kan du hvile dit ben, og det aflaster samtidig dit mellemkød i de sidste V'er, hvor barnets hoved og skuldre fødes. Du kan også hvile øverste ben i en benstøtte, hvis du synes, det er behageligt. Husk, fødsel handler om bevægelse. Fra sideleje er det nemt for dig at skifte til knæalbuleje, halvsidende stillinger, eller til rygleje med eller uden benstøtter, eller du kan bare rulle om på den modsatte side.